af Camilla Mærsk og Charlotte Spree. Det er blevet populært at skifte fladskærmen ud med sten eller tv'et i form af et levende bål. 4 år er antallet af overnatninger i shelters og på lejrpladser steget med over 50%. Fra 105.000 overnatninger i 2013 til 165.000 i 2017, viser tal fra Naturstyrelsen. Folk er især fascineret af at komme ud og opleve natten. I dag, hvor du kan få alt til at ske ved et tryk på en knap, er det noget helt andet at komme ud og opleve en langsom rytme og høre nattelyde med insekter og fugle. Det giver en helt særlig junglestemning, siger naturvejleder hos Naturstyrelsen, Jes Aagaard. Læs også, Campingrådet, overnatning i naturen bør koste penge, går man ned i tallene. Tegner Nordsjælland alene sig for en stigning i antal overnatninger på hele 140%. Fra 814 overnatninger i 2013 til 1961 i 2017. Folk er ikke skovsvin, selvom der er sket en stor stigning i antallet af naturglade gæster, så er der ikke sket stigning i mængden af skrald, som bliver efterladt. Og når plastikposer og dåser bliver taget med hjem, så gavner det naturens gæster i den sidste ende. Folk er blevet rigtig gode til at tage deres eget skrald med. Tidligere brugte vi over 1 million kroner på oprydning, men de penge kan vi nu bruge på andre naturtiltag, siger Jes Aagaard. Man kan booke overnatning i naturen online, men man er også velkommen til at slå sig ned, hvis der er ledigt, når man kommer forbi. Nogle shelters er beregnet til 3-4 overnattende, mens andre kan rumme helt op til 30 personer, så en hel skoleklasse eller store familier kan få oplevelsen sammen. Antal bookinger af shelters og lejrpladser 2013, 105.000 2014, 130.000 2015, 140.000 2016, 116.000 2017, 165.000 kilde, Naturstyrelsen.